Trods beskeden størrelse har købstaden Sakskøbing gennem århundreder haft betydning for en part af det danske øgerige, nemlig Lolland. Allerede flere hundrede år før Columbus opdagede Amerika, var der her bygget et beskedent samfund op omkring en kristen kirke i bunden af en fjord. Netop fjorden, datidens vigtigste transportvej, var skyld i, at byen voksede og udviklede sig til en betydende handelsplads. Så tidligt som i Kong Valdemars jordbog, står den anført som Saxtorp, og for øvrigt også med mandenavnet Saxe. Sine købstadsrettigheder får den i året 1270, nu under sit nuværende navn Sakskøbing. Byens privilegier er flere gange blevet stedfæstet, og det lille samfund har i det hele taget haft de tidlige kongers bevågenhed. Kong Erik Klipping har adskillige gange opholdt sig i Sakskøbing, som oven i købet havde en kongelig mønt i 1400-tallet. Forårsaksene i byens kendte byvåben dukker op så tidligt som i 1320, hvor senere fundne mønter, slået af kong Erik Menved, bærer en uldsaks på bagsiden. Over 1000 fundne mønter, de fleste fundet på Lolland Falster og enkelte andre steder i landet, er vidne om den samhandel, der allerede dengang fandt sted. Forårsaksene hentyder formentlig til, at der har været en betydelig fåreavl på egnen. Uld var jo en af datidens vigtigste handelsvarer. At man ernærede sig ved dyrkning af jorden, er de mange herregårde i omegnen vidne om. Oreby Slot, ved fjordens udmunding i Smålandsfarvandet, hovedsæde for skiftende ejere af Agniet Oreby. Krinkerup, Gørreslægtens vældige borg, syd for byen. Og herregården Beritsgård mod nord, ligeledes inde under Bagniet Oreby. Billederne vi skal se i den kommende halve time er optaget i 1958-59. Kaster vi et blik ud over byens tage oppe fra vandtårnet, får man indtryk af en hyggelig og velfungerende købstad, der i et stille og roligt forløb har udviklet sig i takt med det øvrige samfund. Nye virksomheder har fundet det fornuftigt at slå sig ned i byen. Her er Maribo Amts Frugtsalgsforenings store lagerbygning ved jernbanen. Da jernbanen kom til Sakskøbing i året 1878, gav det byen helt nye perspektiver og muligheder. Byens gadenet blev udvidet med Jernbanegade og Rådhusgade.
Følger vi den togrejsende op gennem Rådhusgade, er den første store bygning, vi møder, posthuset. Det er et ret imponerende bygningsværk i forhold til byens størrelse. Her passerer vi forbi biblioteket. Og over for byens politistation ligger biografen, hvor vi kan forvisse os om, hvad der bydes på af underholdning i den kommende uge. På byens torv står Eickhoffs statue af de to rogepiger. For øvrigt var digteren Emil Aarestrup i en periode læge for byens borgere. Det vidner en mindetavle om. Wichmanns gård i Vestergade er en af byens ældste bygninger og tillige fredet. Det her er en alvorlig sag. Her er en af byens unge borgere oppe til eksamen. Sakskøbings kommunale skolevæsen har til huse dels i den gamle borgerskole, der ligger på torvet, og dels har man taget lokalerne i den nu nedlagte tekniske skole i brug. Denne bygning er meget bekvemt nabo til borgerskolen. Tillige overtaget den tidligere private realskole, således at kommunen nu også kan tilbyde sine unge en højere eksamen. Her er vi til translokation i den gamle skolegård i Vestergade. Byens kæmnerkontor flyttede fra de efterhånden trange lokaler i en ejendom i Rådhusgade ind i det tidligere arresthus, der ligger i forbindelse med rådhuset. De gamle celler er nu ombygget til kontorer for byens administration.
Sakskøbing Torv er det centrale sted i byen. Her udfolder sig et broget udbud af aktiviteter. Hver tirsdag indtager en skare grisehandlere fra Lolland Falster og Sydsjælland det halve torv i de tidlige morgentimer. Grisene larmer, og der handles på gammeldags maner med håndslag. Og bagefter er der på traditionel vis lidkøb i Rudolf Larsens restaurant. Et lille stykke ude af fjorden ligger den offentlige badeanstalt. Her er liv og glade dage, en sommerdag. Og desuden foregår også her skolens svømmeundervisning. Herfra har man udsigt til Maribo Amts arbejds- og plejeanstalt. Her er inspektør Poul Gerner Nielsen med fru Inga og stedets bogholder, som leder den store institution. Gerner Nielsen er for øvrigt tredje generation, som er leder af arbejdsanstalten. Fjorden og havnen har som tidligere nævnt altid haft betydning for byens og oplandets erhvervsliv. I dag er det stadigvæk en travl arbejdsplads. Her losses der kalksten til sukkerfabrikken. Som også udskiber store mængder sukker her fra havnen. Også korn fragtes over havnen i Sakskøbing. Det har betydet, at firmaet Kvade er i gang med at opføre byens hidtil højeste bygningsværk, en betonsilo til opbevaring og tørring af korn fra egnens landmænd. Thank you.
Også andre firmaer er centreret omkring havnen. Her er det Lyngbæks tømmerhandel. Ved havnen Dansk Damanasfalt. Byens købmænd får deres brændsel over havnen. Og BP har et olielager, der forsyner det meste af Lolland Falster med brændstof. Og den vigtige gødning til egnens landmænd kommer ligeledes over havnen. Der er også et skibsværft i Sakskøbing, som udfører det smukke gamle håndværk. Det er at bygge træskibe af udsøgt træ. Det blev grundlagt i 1918. Her glider det stolte skrog til en fiskekutter ud i sit rette element. Sakskøbing har meget smukke omgivelser. Kommunen har omdannet de gamle grusgrave syd for byen til smukke anlæg. Og byens nye indkørsel fra Holmeskoven er med til at give gæster et godt første indtryk af byen. Sporten har et godt sted at være i Sakskøbing. Her er medlemmerne af B Frem under ledelse af klubbens grand old man, Pantmann Hansen, i gang med at lægge sidste hånd på anlæg uden om det nyopførte klubhus ved stadion. Det store arbejde er udført fortrinsvis af klubbens medlemmer. Netop dette år er klubben rykket op i 3. division, og det er blevet attraktivt at komme til fodboldkampe i Sakskøbing. Sakskøbing er for øvrigt den første by på Lolland Falster, som har bane med lysanlæg. De dygtige fodboldspillere er med til at skabe en interesse omkring sporten, som ikke tidligere er kendt i byen. Her er det fodboldklubben Sjang Aalborg, der gæster Sakskøbing. Kampen fik et yderst overraskende resultat for aalborgenserne.
For at være med i udviklingen omkring den tiltagende turisme, har kommunen anlagt en campingplads ved Saxes Allé. Og mange turister indtager sommeren igennem den grønne plæne ved Saxkøbing Å og nyder den smukke omegn. Her har vi et venskabsbesøg fra så langt væk som Skotland. I byens måske ældste gade ligger Juniors stiftelse og byens velfungerende sygehus, gennem mange år ledet af overlæge Johannes Thygesen. Byens parcelhuskvarterer er til stadighed blevet udbygget gennem årene. Her er det parkvejs forlængelse. Kommunen har også et offentligt slagtehus. Det er ikke blot fodboldsporten, interessen samler sig om i Saxkøbing. Også rosporten har betydet meget for byens ungdom gennem årene. Her er det festlige forårsoptog med kong Neptuns håndlangere på vej gennem byen til havnen, hvor den årlige kanindåb finder sted. Saxkøbing Roklub har blandt andet fostret en nordisk mester i skyller. Saxkøbing Kommune har ca. 2500 indbyggere. Byen har siden 1937 haft socialdemokratisk borgmester. Nu afdøde Peter Kirkegaard sad således i borgmesterstolen i 21 år, indtil Johannes Pjenggaard i år overtog embedet.
Forstaden Rørbæk er en selvstændig kommune. Byens torv er som nævnt det store samlingspunkt. Her finder også de store sommer- og efterårsmarkeder sted, som trækker byens og omegnens ungdom til i stort tal, eller dem, som kan lide spænding ved rouletten, eller få sig en gyngetur. Efterår betyder konfirmation. Her fører sognepræsten Carl Lindqvist konfirmanderne fra præstegården over til den gamle kirke. Men for Sakskøbing betyder efterår også rågekampagne. Sakskøbings sukkerfabrik blev opført i 1910 og har siden været byens største arbejdsplads. Alle i byen kender den lidt sødlige duft, hvis vinden bærer ind over byområdet, som varsler rågekampagnens start sidst på året. Foruden beskæftigelse på selve fabrikken giver sukkerrårene også arbejde i markerne. Derfor har Red Barnet oprettet rågebørnehaver, hvor mødre med småbørn kan få disse passet, mens de er i rågerne. Rorene fra øerne i Smålandsfarvandet bliver bragt ind med skib til havnen og videre fragtet til sukkerfabrikken med rogetogene.
De mange hænder i arbejde med roerne betyder også gode tider for byens handlende, når den årlige julehandel går i gang. Sakskøbing er en dansk købstad i en fornuftig udvikling og i nøje kontakt med det omgivende samfund. At den ikke har kastet sig ud i det store eksperiment og derfor heller ikke lidt tilsvarende nederlag, kan skyldes, at dens borgere kan spore dens rødder langt tilbage i tiden og give den fornemmelse af en latent ansvarsfølelse, der bevirker, at man farer med lempe, når man må ændre det, forgængerne skabte.